Mit foredrag vil mest handle om sprog og hvordan, hvor vores sprog kommer fra. Når vi kigger på verdenskortet, så kan man se, at der er sådan cirka 7.000 sprog i dag. Og det er mange, der formentlig vil der være en del, der forsvinder i det her århundrede, men der er stadig mellem 6.000 og 7.000 sprog i verden. Sprog, som Karin sagde, er selvfølgelig meget vigtigt for vores kulturelle identitet, og det er selvfølgelig også noget, der adskiller mennesker fra andre arter, så det er faktisk et meget vigtigt fænomen for mennesket og menneskets kulturelle historie. Men som I kan se, så er der faktisk så mange sprog, at man kan undre sig over, hvorfor der skal være så mange, hvorfor er der ikke kun ét sprog, det vil jo være meget nemmere. Så et af de mest vigtige spørgsmål er faktisk, hvorfor er der så mange sprog? Hvorfor skal der være så mange? Og en af de ældste forklaringer kommer selvfølgelig fra det gamle testament. Jeg tror, de fleste vil kende til forklaringer. Og det er så, at Babelstårnet faktisk, som folk prøvede at bygge, og så blev Gud vred, og så sagde han, jeg citerer det bare, tror jeg, så se, der, de er et folk med samme sprog, når de begynder at handle sådan, vil intet af det, de planlægger, være umuligt for dem. Så lad os stige derned og forvirre deres sprog, så de ikke forstår hinanden. Og så det er nogle af de ældste forklaringer, vi har på sproglig mangfoldighed, eller dens oprindelse. Så forklaringen er også, at ideen er, at alle sprog kommer fra hebraisk. Det skal vi kigge på. Det er lidt mærkeligt, når vi lige har hørt den forklaring, at alle vores sprog er blevet forvirret. Fordi nogle sprog er mere forvirret end andre. Og jeg vil ikke udtale mig om dansk, som er mit andet sprog, men det har været svært at lære det. Men som I kan se, så er der, når man for eksempel tager de germanske sprog, så de ligner hinanden ret meget. Så hvorfor? Ja, og så kan man også inddrage latin og græsk, de sprog, som vi kender fra oldtiden. Og de er måske lidt mere anderledes, men de ligner stadigvæk de germanske sprog ret meget. Så er der lige pludselig hebraisk, som er fuldstændig noget helt, fuldstændig anderledes, som er fuldstændig anderledes, som I kan se ord for far og mor, som ligner noget fader eller pater på de andre sprog. På hebraisk er det bare ikke helt det samme. Så det er lidt mærkeligt, fordi det virker som om de germanske sprog er mindre forvirret end for eksempel i sammenligning til hebraisk end andre sprog. Ideen var faktisk, at hebraisk var det ældste, siden hebraisk var Bibelens sprog, at det måtte have været det ældste sprog. Så den forklaring, vi tit ser i forskningshistorien, er, at man prøver at forklare de europæiske sprog som dattersprog af hebraisk. Men som I kan se, er det ret svært, fordi de ligner ikke hebraisk ikke særlig meget. Så den idé blev man nødt til at droppe. Så kom der, efter middelalderen, så kom der nogle nye bud. Og et af dem faktisk, det kommer fra en hollandsk forsker, som troede, så kom en meget sjov forklaring, og sagde, Dutch, det lyder som hollandsk Dutch, så, og det betyder det ældste sprog, så hollandsk må være det ældste sprog. Ja, det blev en meget populær forklaring, men i starten i det mindste. Ja. Der er også Olaus Rudbeckius, som troede faktisk, at han havde lokaliseret Atlantis, Platons Atlantis, og det var så i Sverige, og det ville så betyde, at svensk var det ældste sprog, fordi Atlantis var jo i Sverige.
Men senere i historien så prøvede jeg, så gik man lidt mere systematisk til værks, og man prøvede at indsamle så mange som muligt sprog, som lignede de europæiske sprog. Så udover de germanske sprog, nordiske sprog og latinogræsk, opdagede man at faktisk irsk, et keltisk sprog, var beslægtet. Og persisk faktisk også fra Iran. Så som I kan se, de har nogle ligheder med de europæiske sprog. Og det var en ret stor opdagelse også. Så kom der faktisk en dansk boghandler og filolog, som sagde nogle virkelig kloge ting om det. Så jeg vil også bare citere ham. Så unægteligt forekommer det mig dog, at der historier her befindes ude i sprogene tydelige spor på en nøjagtig overensstemmelse, som viser, at de er beslægtede, og tillige giver en grundet anledning til at formode, at der i de ældste tider må have været liden eller ingen forskellighed imellem begge fælles kilder. Så han troede, siden de ligner hinanden så meget, så må de have en fælles kilde, så den tanke holder vi fast i. Og så sagde han også, hos mig er der ingen tvivl tilbage, at der forekommer sådan levninger eller spor af en sådan overensstemmelse, som umuligt kan tilskrives en blot hændelse eller er tilfældigt. Det synes meget mere, at denne lighed leder den forskende tanke til at få begge disse gamle sprog fælles udspring af et ældre, måske det allerældste grundsprog på den hele jordkreds. Så han troede faktisk, at de europæiske sprog kommer fra en fælles kilde, og at det måske kunne være verdens ældste sprog, selvom det ikke fandtes mere. Det blev en ret populær idé, og så var der også en engelsk dommer, som arbejdede i Indien, som opdagede, at faktisk også uden for Europa, ud over persisk, at der faktisk var endnu et sprog, som lignede de europæiske sprog. Det var så hinduismens hellige sprog, det hedder sanskrit, eller oldindisk. Og det var en ret voldsom opdagelse. Og det kom virkelig som et chok, fordi han opdagede, at det sprog faktisk var meget, som græsk og latin, med meget grammatik, og ordforrådet lignede faktisk græsk og latin også ret meget. Så det kom virkelig som et chok, at der var noget, der virkede som et gammelt sprog, også i Indien. Og det betyder, at vi lige pludselig ud over latin, græsk, irsk og persisk, har sanskrit et meget gammelt som sagt, helligt sprog. Det som skete bagefter, det var så, at Rasmus Rask, en dansk professor, han faktisk prøvede at forklare, hvorfor alle de der sprog, de lignede hinanden så meget. Og det han opdagede, var faktisk, at sprog forandrer sig systematisk. Når de der sprog havde udviklet sig fra en fælles kilde. De havde så gennemgået systematiske lydændringer, som det hedder. Kan man også, hvis man kender til alle de der lydændringer, så kan man også regne sig tilbage til grundsproget, eller ursproget, som det hedder. Der har vi så gjort lige siden. Vi er blevet så dygtige til at rekonstruere grammatik og ord, at vi faktisk kan skrive en lille historie på det ursprog, som ikke længere findes og som vi ikke har skriftlige kilder om. Men det kan vi faktisk. Og der er en amerikansk fyr, som har lavet en optagelse, og han prøver at udtale indoeuropæisk, som han tror, hvordan han tror, det blev udtalt. Jeg håber, det fungerer. Hau ich os mei, hoch nach ne hest, so hek hum stärkt, so grhum wokum wegged, so mek hum bottom, so de gmonum hok hiu bedded. Ho is hek hoipios weoked, de gmonum spekioch hek hums kwe hageti, kermoi agnutor. Hek hos tu weokund, klud hi ho wei, tod spekiomes, uns mei agnutor ker, de gemo, potis, se haujes hoch nach quermum westrum wept, haui bios tu hoch nach ne hesti, to kiknuos hois hagrom buged. Ja, tak.
Det var måske lidt svært at høre, men til sidst gik det. Ja, det handler så om en historie om et får, som siger til en hest, at du har et sundt liv, fordi du skal trække en vogn i hele dit liv og så videre. Så snakker de lidt om hvor slemt det er for fåret at miste ulden og så videre. Nej, det er lidt det er ret sjovt. Men vi ved faktisk, pointen er faktisk, at vi ved så meget om det gamle ordsprog, at vi faktisk er i stand til at regne os tilbage til store dele af ordforrådet og også grammatikken. Og efter det, så det var så i det 20. århundrede, og i det 19. århundrede, og i det 20. århundrede, så opdagede man endnu flere indoeuropæiske sprog. Og et af dem er faktisk hittitisk, som kommer fra den tidlige anatoliske bronzealder, som er skrevet i kileskrift, og var sproget af det store hittitiske bronzealderrige. Og så har vi tokaisk, som faktisk blev talt i den nordvestlige Kina, så det er virkelig langt væk, men vi også fra det område har vi dokumenter med et sprog på et sprog, som er beslægtet med de europæiske sprog. Det er så tokaisk. Der er sådan nogle mumier, som det hedder, som ligner, som ser lidt europæisk ud, så folk har altid troet. De har altid sagt, at måske det kunne være folk, som måske er migreret fra måske Vest-Eurasien. Og så efter vi havde opdaget alt det, så var den indoeuropæiske sprogfamilie komplet indoeuropæisk, blev så navnet på den her sprogfamilie, fordi den findes i både Indien og eller Asien og Europa. Og som I kan se, er det et utroligt stort område. Så det strækker sig over et virkelig stort område. Og det er selvfølgelig, det kræver lidt af en forklaring, fordi linguister de har altid undret sig over, hvad der kunne have sket. Der må have sket noget voldsomt i fortiden for en sprogfamilie, for at en sprogfamilie kan udbrede sig over et så stort et område. Og alle de sprog, der tales inden indoeuropæisk spredte sig, de er forsvundet. Så det eneste sprog, som måske er tilbage, som ikke er indoeuropæisk i Europa, det er så baskisk, som nu kun findes i Spanien og syd af Frankrig. Så det har altid været klart for linguister, at noget voldsomt noget skete i fortiden, for ellers ville den der sprogfamilie, indoeuropæiske sprogfamilie, ikke have kunnet sprede sig så meget. Og en af hypoteserne, som er blevet formuleret, det er så Anatolien-hypotese af Colin Renfrew, professor i Cambridge, og han sagde, jamen hvis det der skal til for en sprogfamilie, så en sprogfamilie kan udbrede sig over både Europa og Asien, det er måske, at der var en slags migration. Der må have været en del mennesker, som flyttede sig og tog sproget med sig. Og han troede, at den eneste migration, som kunne have gjort det, var så migration af de tidligste bønder, som spredte sig fra Tyrkiet hele vejen til Spanien og også til Norden. Og så var der også for 20 år siden, så var der også noget genetisk evidens på, at det måske kunne være muligt, fordi genetikeren Kafali Sforza, han tog prøver af moderne DNA, moderne befolkninger i Europa, og han afslørede en gradient fra Tyrkiet til nordvest Europa, og han det var ret overbevisende faktisk, at det kunne være en følge af bondemigrationen, som fandt sted efter 7000 år før Kristus fra Anatolien til resten af Europa, så det var en slags støtte.
Og så kom der faktisk ny genetisk evidens i de sidste 15 år fra gammeldagen af, så det er selvfølgelig den store revolution, som er sket inden for gammeldagen af, at vi ikke kun kan tage prøver, eller ikke kun kan analysere moderne DNA, men også gammel DNA. Og det, der var et forskerhold fra Uppsala, som fandt ud af, eller som opdagede, at de bønder, som faktisk kom fra Anatolien, de var genetisk anderledes end jægersamlerne, som havde boet i Norden siden istiden. Så det var faktisk et ret vigtigt resultat, at det var to meget forskellige grupper, faktisk, som genetisk set var meget forskellige. Det kan man se her, så det er en slags... Man kan se, at jægersamlerne og bønderne, de befinder sig i forskellige... de befinder sig forskellige steder på diagrammen. Et andet forskerhold, de afslører faktisk, at bønderne, som fandtes i Sverige, at de lignede faktisk bønderne, som de to prøver af i Anatolien, ret meget, så de var næsten identiske. Så det var virkelig et stort gennembrud, fordi det beviste jo, at der virkelig var en stor migration fra Tyrkiet til Skandinavien. Så kunne det så være menneskerne, som introducerede indoeuropæisk til Europa? Og nu i de moderne europæiske befolkninger, så er andelen af neolitisk afstamning, som det hedder, fra Anatolien, er størst i Sydeuropa, specielt Sardinien her. Man kan næsten se, at de nærmest er fuldstændig ens. De ligner de anatoliske bønder ret meget. Okay, så det lyder som en god historie. Nu, jeg tror næsten, man har løst problemer og fundet menneskerne, som har medbragt sproget til Europa. Men der er to problemer. Det første er, at sardinisk er faktisk ikke, det er ikke særlig sandsynligt, at det bevarer, at det kan være repræsentant for dem, der medbragt indoeuropæiske. Og det er fordi, på Sardinien, så taler man et sprog, som er afledt af latin. Men inden for sproget, så findes der faktisk ret mange ord, som ikke ligner latin, men noget helt andet, som for eksempel ordet for hund og nogle planter, kristtorn og høj og enebær. Som I kan se, de latinske ord, de sardiniske ord, de ligner hinanden ikke særlig meget. Men de ligner faktisk baskisk ret meget. Så baskisk, det ved vi, det er faktisk et indoeuropæisk sprog, så hvordan kan man forklare det? Og den almindelige forklaring er faktisk, at inden latin ankom på Sardinien, så talte man et fuldstændig anderledes sprog, som måske var mere ens, som lignede baskisk mere, end det gør nu. Så den sproglige evidens er faktisk ikke så godt. Det ser ikke ud, som om de folk talte indoeuropæisk på Sardinien, da romerne ankom. Så der er så et genetisk problem. Vi har genetikere, de opdagede, at europæer de kan forklares, eller de kan modelleres, som det hedder, som en blanding af bønder fra Anatolien, plus de gamle jægersamlere. Hvis man gør det, så kan man forklare en stor del af den europæiske befolkning, den moderne befolkning. Men der mangler faktisk et komponent. Og det kaldes for en spøgelsesbefolkning, eller Ur-Nord-Eurasier, som en befolkning, som de ikke havde fundet endnu, men som de kunne se fandtes i genetikken i Europa. Og så derfor så kom Willerslev faktisk ind med sit forskerhold, og han fandt faktisk den der spøgelsesbefolkning. Og det var ret overraskende faktisk, for stedet, han fandt befolkningen faktisk ikke i Europa, men i Sibirien.
Og det er som Maltardrengen, som levede for 24.000 år siden. Og den DNA, som den dreng har, det ligner faktisk den manglende del i de europæiske befolkninger ret meget. Så når man kan lave, for eksempel, hvis man har de tre grupper, de genetiske grupper, bønder, og så de europæiske jægersamler, og så genomer, som repræsenteres af en drengen her, så kan man modellere alle europæer. Så det problem har man så genetisk set løst. Men problemet er selvfølgelig stadig, hvordan får man Malta-drengens DNA ind i Europa? Det er selvfølgelig utrolig langt væk. Og det her faktisk, sproget kommer ind igen. Vi har lige set og måske også hørt den historie på urindoeuropæisk, som det hedder. Og måske har I lagt mærke til, at der forekommer nogle dyr, får og heste. Og der var en vogn, som hesten skulle trække. Og det er faktisk ret vigtigt at vide, at der findes ord for de der ting på indoeuropæisk. For når man kigger på den arkeologiske kort, så er området, hvor de tre elementer kommer sammen, er faktisk et meget bestemt område, som Christian vil snakke om. Senere er det så Jamnaya-kulturen, det der i det område, hvor de der elementer får og heste og vogne, hvor de faktisk alle tre findes på det samme sted. Er det så omkring starten af det tredje årtusind før Kristus. Det er så dem her. Det er ikke moderne forår, tror jeg, fordi det er ikke sikkert, at de havde uld. Det er den lidt ældre slags, som måske ikke havde uld, men måske alligevel kunne spises. Og netop fordi sprogene har ord for de der ting, så er det, den eneste mulighed er, at talerne af det sprog, at de kan se de der koncepter, som vi nu ved findes i Jamnaya-kulturen. Og så det var derfor, at vi fik en ny hypotese faktisk, eller en anden hypotese. Den er faktisk lidt ældre, men jeg tager den i den her rækkefølge. Der var så arkeologen Maria Gimbutas, som kom med steppehypotesen, eller Kurgan-hypotesen, det betyder så gravhøj-hypotesen, fordi hun troede, hun kunne se en stor migration fra Jamnaya-området, Rusland, til Europa i det tredje årtusind. Det her havde hun så sagt fra 60'erne af det sidste århundrede. Så det er det, som den sproglige evidens faktisk går ud på. At der var en stor migration fra de russiske stepper, og at de der mennesker, som boede der, de spredte sig til store dele af Eurasien, og da de gjorde det, så tog de også sproget med sig. Og så kom det næste genetiske gennembrud. Det var så Allan Toft 2015, og det er også en genetiker fra Villerslevs forskerhold. Og de kunne se faktisk, at der var en kæmpe migration fra Jamnaya-området til både Europa, snorkeramisk kontekst, og Afanasio-kultur, altså både til vest og øst. Og det var et af de største opdagelser af de sidste år, både fordi man nu lige pludselig kunne se, at den der spøgelsesbefolkning fra som lignede noget sibirisk noget, faktisk kom ind i Europa. Men det bekræftede også den sproglige hypotese om, at indoeuropæerne de havde spredt sig fra Jamnaya-området til både Europa og Centralasien. Og her kan man se resultaterne, så man kan se, at de moderne europæere, de har alle sammen noget bundet DNA, det er så orange. Og så det blå er jægersamler DNA, og så kommer der en voldsom stort element fra Jamnaya
ind. Så specielt i Nordeuropa, så kan man se, at Jamnaya faktisk virkelig påvirkede genomet ret betydeligt. Så det var faktisk min del af historien, så at genetikken og sprogvidenskaben, de har faktisk mere med hinanden at gøre, end vi troede, og de bekræfter hinanden. De bekræfter, at der var en stor migration fra Rusland til Europa, og det er det bekræfter også, at det kan være kilden af nogen eller de fleste af Europas sprog, de sprog, som vi stadig taler i dag. Tak. Jeg tror. Nu skal vi have kapitel 2 i fortællingen om den nye forhistorie, som ruller sig op og frem for os siden 2010 i virkeligheden. Inden for de sidste 7-8 år har vi måttet skrive forhistorien helt om. Vi har fået baggrunden for den nu af Gus, og jeg kan også sige, at Gus og jeg og Krejen, vi samarbejder på kryds og tværs i vores forskellige projekter. Og vi har samarbejdet, ja, nogle af os siden 2010-11, hvor jeg startede samarbejde med Eske Villerslev og teamet der. Et af centrene for alt, der sker er nyt, det er faktisk her i København og Göteborg. Så del 2, det er, at vi har jo, som vi har hørt, tre store migrationer, som skaber det, som er den moderne europæiske befolknings genetiske opsætning. Det er neolitiseringen, som vi har hørt om. Det er den pastorale, fordi de er nemlig hyrder, dem der kommer fra stepperne. Og så er der metalalderen, bronzealderen, som jeg også skal fortælle om, efter 2000 før Kristus. Og det er de sidste to, jeg skal tale om her. Vi går tilbage til begyndelsen. Begyndelsen til, at vi på de russiske stepper får verdens første hyrder. Verdens historiens første hyrder får vi der. Og hvad var baggrunden for det? Ja, baggrunden var, at man opfandt hjulet og vognen. At man blev mobil, og det var faktisk mobile homes. Man kunne leve i sine prægevogne. Det var sådan en slags prægevogn, det her, der blev trukket af okser. Og så kunne man pludselig rejse rundt på steppen der med sine dyr og græse de forskellige sæsoner af året forskellige steder. Og det havde man aldrig kunnet før. Så pludselig blev hele steppeområdet fra Ungarn til Centralasien, altså det blev et potentielt nyt økonomisk, en ny økonomisk niche, hvor man kunne ernære sig med pastoralisme. Så det var nogle ret fundamentale teknologiske opfindelser, der skete her i det 4. årtusind faktisk, inden man så får det her. Og det her, det område, noget andet, der skete, var også, at befolkningerne i Kaukasus, eller rettere sagt, befolkningerne i Mesopotamien, hvor man havde verdens første bysamfund i det 4. årtusind, de blev så mange, at de begyndte at kolonisere nordpå, eller rettere sagt. Man har masser af mennesker i Mesopotamien, man har masser af god jord, og man kan kunstvande, og man kan få alt det mad, man vil have. Men hvad har man ikke? Man har ingen metaller. Og man har ingen ædelsten, og man har ingen guld. Så det må man ud i verden og finde andre steder. Og så der sender man sine befolkninger ud, og det hedder Uruk-ekspansionen. Og den kommer op til Kaukasus, hvor de har alle de her miner. Der har mange af de ting, de behøver nede i Mesopotamien. Så de handler op der. Og de påvirker de folk, som bor i Kaukasus, så driver minerne. Og de begynder at fremstille alt muligt i metal og guld og så videre. Og begrave deres døde i nogle store, store gravhøje. Og det er sådan set kimen til det, der senere hen kommer ud på steppen. Og de fremstiller de første våben. Så der er altså en eller anden form for symbiose her mellem Mesopotamien og Kaukasus i det 4. årtusind,
som er egentlig det, som så er baggrunden for de her samfund, der kommer ud i steppen, og som er baseret på kernefamilien. Og det er baseret på en anden ting. Kernefamilien, den har et privat ejendomsret til sine dyr, til sin jord. Og hvad gør man, når man har ejendomsret til noget? Hvad sker der så? Hvad er det så? Hvad sker der så, når man dør? Så skal det, man ejer, gå videre til næste generation. Derfor bliver begravelserne en begravelse en utrolig vigtig ting. Og de her mennesker, de begraver sig individuelt. Det er altså kernefamilien, der begraves her. I modsætning til alle de her neolitiske befolkninger, som byggede store jættestuer og levede i kæmpe store kollektiver egentlig. Noget, vi måske har en vis sympati for, hvis man tilhører 68-generationen. Men de klarede sig ikke, som jeg skal komme tilbage til, hvorfor. Og de var ganske befolkningsstærke også, men de havde altså en mere kollektiv ejendomsret. Og derfor begravede de også deres døde kollektivt. Men de her mennesker, det var individet og kernefamilien, der var i centrum, og det var dem, som skulle overtage fra den ene generation til den anden. Og de var også meget afhængige af at have alliancer, fordi når man har dyr, og bliver de syge, så skal man jo have nogen i reserve, så man deponerer sine dyr ude hos andre slægter og venner osv. Så de bygger store netværk op af alliancer. Langt mere end de der bønder havde, for bønderne de kunne klare sig med det, de dyrkede. Og de her hyrder her, de levede jo et fantastisk sundt liv, for de bevægede sig hele tiden. De var konstant på farten jo, med deres dyr. Og til forskel fra bønderne, så levede de stort set af en kost af kød og mælk, eller mælkeprodukter. De dyrkede ikke jorden, så der var ikke noget brød og mysli, som bønderne spiste i meget stort omfang og fik masser af huller i tænderne. Og det var egentlig ikke særlig sundt. Så de her mennesker, de blev vældig høje også. Og de fik faktisk et højdegen. Så alle høje mennesker i Europa, de går tilbage til de her hyrder og det her højdegen, de fik. Fordi de levede den her sunde tilværelse her, hvor de motionerede hele tiden. Og som vi ser ude til venstre her, at det blå, det er kvæg. Så det var simpelthen kvægjorde, de drev rundt med. Det var deres kapital. Og omkring 3000, eller efter 3000, så begynder de her mennesker at ekspandere helt enormt over helt ind, i hele det tempererede Nordeuropa. Og en enkelt isoleret gruppe helt ud til Altai, 2000 eller mere end 2000 kilometer ud til Altai. Hvorfor, det ved vi egentlig ikke rigtigt. Jo, jeg ved det godt, men det er en anden historie. Men hvordan i alverden kunne de her decentrale grupper af hyrder fortrænge bønderne, som levede i et ganske store samfund og egentlig havde klaret sig fint indtil nu? Ja, vi mente altså, at da vi fik de her resultater i 2015 og skulle publicere det her i den artikel, vi har hørt om, og nu er der det her fantastisk ved at arbejde tværfagligt, at så sidder vi og inspirerer hinanden. Så vi sad rundt om bordet, og så viste vi herinde over på geogenetisk, og diskuterede, hvordan skal vi forklare, at der kommer, at det her neolitiske gener fra Anatolien, de er sådan, pang, de går helt ud, de går helt ned. Og så viste vi det der, den figur der, som I ser nu, at det her, det er C14-dateringer, 10.000 af C14-dateringer. Og de viser altså, at der er en stor fremgang, når agerbruget kommer. Befolkningen og aktiviteten går virkelig op, men så pang, så går den ned. Og ned i Polen, pang, går den ned. Der kommer en kæmpe krise, og så vi sagde til vores genetiske kolleger der, hør nu her, der må altså virkelig være en eller anden epidemi her, eller et eller andet alvorligt her, fordi det hele det går ned. Kan I ikke prøve at se efter, om der ikke er noget pest? Og det gjorde de så og fandt det. Se, det er tværvidenskab. Det er, når man sidder rundt omkring det samme bord og inspirerer hinanden. Face to face.
Og vi fandt det og kunne vise, at pesten spredte sig efter 3000 fra Altai i Sibirien til Baltikum. Pang! Men vi har endnu ikke konstateret den i de der neolitiske bønder, som var begravet i jættestuerne. Det gjorde vi sidste år. Der fandt vi det endelig i en jættestue i Fejlbygden i Vestsverige. Den ældste pest. Al pesten moder, kan man sige, eller far. Den, som det al senere pest kan ledes tilbage til. Og nu har vi beviset, de fik pesten. De her neolitiske befolkninger, de her ret talstærke neolitiske befolkninger, de blev ramt af pesten, og de døde. Og så var der åbnet op for, at de her hyrder kunne komme ind og delvis tage over. De levede side om side i mange hundrede år stadigvæk. Det skal jeg komme tilbage til. Og det er den her jættestue, som en af mine kolleger, Carl-Jørgen Sjøgren, udgravede for 10 år siden. Og nu er vi ved at analysere de andre 40-50 skeletter derfra, for vi tror, at de alle sammen døde af pest. Nu har vi startet med 3. Og det interessante er også de her historier. Når vi så publicerer dem, og sender pressemeddelelser ud, så går de altså verden rundt. I løbet af 5 dage, så var det her ude i over 100 medier globalt. Så det er virkelig nogle historier, som fænger. Ligesom Karins om de her bronzealderpiger, der rejser. Så her har vi en model, vi har lavet for, hvordan den spredte sig. Og I kan godt se, at det er en ret stor afstand. Det minder jo mere og mere om den sorte død, altså, som jo også er pest. Bortset fra, at den fik man også fra lopbid. Den her pest, den fik man, det var en lungepest, den fik man fra menneske til menneske. Det der med, at den blev bubonisk, og man kunne få den fra lopperen, det kom 1000 år senere. Så vi mener, at den spredte sig fra nogle af de her store samfund i Ukraine, hvor der boede 10-15.000 mennesker sammen. Der i det 4. årtusind. Og der har du jo affald og mennesker og dyr sammen, og du har de der gnaver i steppen, som jo bærer på pesten. Så vi tror, det er derfor, de spreder. Og en efter en, så forsvinder de her store samfund i Ukraine og bliver brændt af, og til sidst, så er de borte. Men det har vi ikke bevist, for de begravede ikke deres døde, så det er en hypotese. Men sådan er det med forskning. Vi har en hypotese, og så må andre ligesom forsøge at enten modbevise den, eller styrke den. Og det er så modellen for det, at den spredte sig altså fra Ukraine og noget til Skandinavien og noget til hele Europa. Og den skabte det her demografiske hul eller vindue, der gjorde, at de kunne komme ind fra steppen. Og det minder i virkeligheden meget om den sorte død. Altså den sorte død, nu har man analyseret også en del af skeletterne der. Det starter med én. Alle, der er ramt af den sorte død, det er den samme strain, kan man sige. Det er den samme variant, som spreder sig lynhurtigt. Men så kører den jo på i 300-400 år, men det bliver mindre og mindre og mindre hele tiden. Og så kommer der så nye mutationer. Og så kommer der et nyt udbrud. Og det er præcis det, vi ser her. Der kommer nye mutationer, nye strains. Men flere og flere mennesker bliver jo immune og overlever. Så det her, det var de to artikler, hvor vi skrev i Københavnergruppen, vi skrev den til hvad bliver det, Venstre, og en tysk gruppe fra Jena og Harvard skrev den til Højre, og det kom i samme nummer af Nature, så det fik kæmpe effekt, fordi vi nåede det samme resultat. Og det var jo godt, at der var en kæmpe migration fra steppen. Og det er den her. Og den her migration fra steppen, den laver det, som vi kalder corded wear. Altså det er de skaber sig, det er samme gravskik, men lidt anden materiel kultur, så kalder vi den noget andet. Men det er de samme mennesker. Og de mennesker, de begravede deres døde, og de kom til Jylland også. I Jylland og i Vest- og Midtjylland og helt op til Thy. Der indvandrede de omkring 2800 før Kristus, og der har vi 30.000 af deres gravhøje. Ganske massivt. Og sådan så det ud i Jylland omkring 1900. Du kunne gå fra Limfjorden ned til Lyneborg Hede, uden at se et træ næsten. Det var steppe. Det var lynghede, det meste af det. De her mennesker, der kom fra steppen, de gjorde det eneste naturlige.
De brændte skoven af for at genskabe steppen, så de havde noget, så de kunne græsse deres dyr. De var jo ikke agerbrugere. De lærte sig noget agerbrug, blandt andet at dyrke noget byg, så de kunne brygge øl. Men grundlæggende, så var de hyrder. Og derfor brændte de simpelthen det hele af. Men et par år senere, så kunne vi vise i et samarbejde, den eneste gang, vi virkelig har samarbejdet alle laboratorierne, at de her klokkebæger eller bellbeakers, som jo kom i Vesteuropa og i England og Irland og Skotland, ja, det var faktisk også de her steppegrupper. Det var kort at være, som bare iklædte sig en ny kultur, som vi så kalder klokkebærere. Og den fik de fra Spanien. De lånte den, de tyvstjal den faktisk. Men de tog ikke, men genetikken, de blandede sig ikke med dem fra Spanien. Men fordi da de kom til den engelske kanal, så de her, de er jo hyrder. De er jo ikke vant til at sejle. Så de havde brug for at lære sig noget maritim teknologi, og det fik de der fra de der kom ned fra Spanien. Og så blev de til klokkebærere. Og så invaderede de England, og i løbet af 300 år, så var der 10% tilbage af den oprindelige neolitiske befolkning, præcis som i Nordeuropa. De bare forsvinder. Det har været brutalt. Forhistorien har ikke været et hyggeligt sted. I hvert fald, der har været perioder, der ikke har været så hyggeligt, men sådan er det også i vores egen historie. Det glemmer vi nogle gange. Det gjorde meget af det, man har også fortsat med at gøre. Så pesten åbnede et demografisk vindue. Men der skal mere til at forklare, hvorfor de her bønder, og specielt hvorfor vi er direkte efterkommere af de her migrationer. Den genetiske mix, der blev skabt i det 3000, den har vi stadigvæk. Og blandt mændene er der bare to dominerende mandslinjer. Den ene hedder R1B, og den anden hedder R1A. Det kalder genetikken den. Og der er ingen af de neolitiske mandslinjer, som har overlevet. De er borte. Der er masser af kvindelige neolitiske linjer, som har overlevet. Og forklaringen, og her allerede for nogle år siden kom der en artikel, hvor en gruppe af forskere blandt andet, og også med Eske Villerslev, de viste, at et eller andet sted her, og i det 5. og 4. årtusind, der sker der kæmpe kollaps af mandslinjer. Og så går de op igen, men så er der bare 2 eller 3, der dominerer. Men kvindelinjerne, de fortsætter med at gå op. Der sker noget enormt dramatisk her, og så er der en forskergruppe, der mener, jamen det var fordi, på grund af konkurrence, når de bliver hyrder, så bliver der konkurrence mellem mændene, fordi de er patrilineære, de er mandsdominerede, de er patrilokale, og de udkonkurrerer hinanden, så det sidste er der bare det, som nogen kalder Genghis Khan-effekten. Altså han har 15 millioner efterkommere. Og det var det, der skete, åbenbart. Derfor for 6-7.000 år siden. Men hvordan gjorde, og her har vi en anden del af forklaringen, fordi det vi kunne vise var, at når man begynder at kigge ind i genetikken her, og ser på, hvor mange mænd og kvinder der er, hvordan det er forholdet mellem dem. Ja, når det galt bønderne fra Anatolien, så er det familiegrupper. Det er altså hele samfund, der koloniserer. De kommer. Med hele samfundet kommer. Det er familiegrupper. Men her fra steppen, der er næsten ingen kvinder med. Det er bare mænd. Det er unge krigere, der koloniserer Europa. Uden kvinder. Og hvor skal de så få kvinderne fra? Dem tager de. De bortrøver de neolitiske kvinder. Og hvad gør de så med mændene? Her har vi den model, vi publicerede for et par år siden, hvor hele gruppen var med. Og der havde vi ikke det genetiske resultat. Men der kunne vi sige, at den tidligste horisont i Jylland, der er 90% af gravene mandsgrav. Og så tænkte vi, okay, jamen det kan der også være andre grunde til. Men så kom genetikken og sagde, nej, men det er rigtigt. Så her er modellen, som vi også kunne vise ved hjælp af strontiumanalyser. 2/3 af kvinderne, som vi analyserede, de er det, der hedder non-locals, de er gift ind udefra.
De har kommet, og de har fået en anden kost i deres barndom, kom fra et andet område i deres barndom. Og vi kunne vise, at en stor del af de kvinder, som var blevet gift ind, de var vokset op på en neolitisk kost med brød og mysli. Og ikke kød og mælk. Så de stjal de der, eller hvad de nu gjorde, allierede sig med kvinderne fra de der neolitiske rejsegrupper. Og sådan fortsatte de og tog dem ind. Og nogle gange slog de jo hele samfundet ihjel, som her i det sydlige Polen. Det er lige blevet publiceret her for en uge siden, faktisk. I noget, der hedder Pinas. Og det er sådan en neolitisk gruppe der, der er blevet slået ihjel. Præcis på den her tid, hvor de ekspanderede fra steppen. Massakreret, kan vi sige. Og her har vi et andet eksempel. Her er der altså, det har der ramt dem, Cordoware, dem der havde kommet og taget landet. Det viser sig så, her kunne det vise for første gang, at de begravede dem i familiegrupper. Det er far og mor og barn, eller børn. Rent genetisk kan vi vise det. Men, og mændene, de var lokale. Men kvinderne, de havde et signal, der kom et helt andet sted fra. De kom fra et mere bjergrigt område, så de er altså giftet ind, som jeg sagde, de er røde. Og hvor kom de fra? Jo, de var blevet skudt med pile, som viste, at det var en neolitisk gruppe, som stadigvæk levede 60 km derfra, som man kalder Sjønfeldt, og de har været nede og hævne, at de har taget deres kvinder og slået dem ihjel. Og så det var ikke helt fredeligt, det der foregik. Og samtidig kunne vi så også vise, altså, at her har vi jo den her kernefamilie. De havde virkelig meget bevidst begravet tre familiegrupper. Sådan her. Så hvad gjorde de så ved mændene? De massakrerede dem. De slog dem ihjel. Fordi det er alt for farligt, når du ikke har en moderne stat, som hvor du kan handle slaver videre og komme af med dem, der kan du godt tage mændene og sælge dem. Men i et mere primitivt samfund, der er mændene alt for farlige. De kommer og hævner sig. Dem slår man ihjel. Man tager kvinderne og slår mændene ihjel. Og det er et globalt fænomen. Og det har man gjort til alle tider. Og det er der en bog, der har beskrevet her, der hedder Captives, How Stolen People Changed the World. Hende forfatterne har altså undersøgt globalt samfund, altså før statslige samfund, over hele kloden, og vist, at der er et regulært mønster. Det er bare det, man gør. Man raider uden for sin egen etniske gruppe, og så tager man kvinderne som arbejdskræfter til reproduktion og slår mændene ihjel. Og de udgør mellem 10-30% i de her fleste af de her samfund. Så kan de blive optaget i samfundet i næste generation. Så her har vi altså en forklaring, en male genocide. Altså mænd er simpelthen blevet udryddet, og efter 300-400 år, så er de væk. Så det har været brutalt. Det andet årtusind, det er en lidt anden historie, fordi det her det er virkelig en massiv migration af unge krigere, måske på hesteryg, som rykker ind og ligesom tager over, og i løbet af nogle få hundrede år, så har de klaret at dominere og udrydde dem, der var der i forvejen, næsten. Men det, der foregår i bronzealderen, der har du våben, der har du mere avanceret samfund, og der opfinder man stridsvognen. Og der sker noget andet også. Befolkningen går jo op. Den her diæt, man havde der på kød og mælk, den er ret sund. Der er mange flere børn, der overlever. Men først og fremmest, så fik man i bronzealderen metal. Man kunne arbejde mere effektivt. Og så fik man uld. Man havde ikke haft uldklæder før 2000. Det er måske en overraskelse for mange, men det havde man ikke. Det er først med den udviklede bronzealder efter 2000 før Kristus, at man begynder at få uldklæder i Europa. Og det er jo en varmere og sundere beklædning, end man har haft før. Så der er mange grunde til, at befolkningerne går op. Det der er i Europa, altså ældste til her, yngste her. Og her ser vi kurven, som min kollega Johannes Møller har lavet. Dette er Nærøsten.
Og den går vældigt op her, men så får den en kollaps der i slutningen af 3000. Men Europa er her, og læg mærke til det, den går op med, den næsten fordobles her, mellem 2000 og 1500. Det er præcis der den rigtige bronzealder begynder, og det er der, man begynder med uld, og det er der, man begynder at handle. Så der har vi en kæmpe befolkningstilvækst i Europa, som gør, og alle samfund bliver nu forbundet med hinanden. Så vi får en slags tidlig globalisering. Min kollega Helle Vandkilde har lavet det her vidunderlige kort, hvor hun viser, at dette er metaløkonomien i bronzealderen. Og den går fra kyst til kyst, om man så må sige. Ikke? Dette er verdens første globalisering. Alle behøvede det. Alle var i kontakt med hinanden. Fordi det var nogle få store miner, der forsynede hele verden med kobber og tin. Det var lige så vigtigt dengang, som olie og gas er i dag. Man var totalt afhængig af det. Så det er en anden slags samfund, hvor folk handler og flytter sig hele tiden. Og udveksler gener. Og sprog måske også. Og her har vi altså en ny stor migration eller conquest. Fordi nu har man opfundet stridsvognen. Og når man har opfundet stridsvognen, så har man et effektivt hær, en effektiv krigsmaskine. Det er som en tank. Så pludselig, pang, så ekspanderer man hele vejen over her til Centralasien. Og ned i Anatolien, og videre ned den her vej ned. Det har jeg ikke vist. Men det her, det er de samme type bisler, man har anvendt. Og det kommer alt sammen her. Det starter i steppen. Det er der, man opfinder stridsvognen på steppen. Det er der, man ikke bare tæmmer hesten, det er også der, man dresserer hesten. For en stridsvogn kræver dressur, for at du kan styre den. Og det bliver simpelthen en kæmpe stor conquest. Hele vejen til Kina, hele vejen til Egypten, hele vejen ind i Europas hjerte. Og den har vi også kortlagt i vores arbejde, genetiske arbejde. Og vi kan vise, at disse her europæere, de går østpå efter 2000. Det er europæere, der nu går her hele vejen ind i Centralasien. Og det kalder man Andronovo. Og senere hen går det ned i Pakistan og Indien. Så nu begynder vi at forstå, hvorfor de taler indoeuropæiske sprog. Fordi det starter alt sammen med de her meget velorganiserede krigssamfund ved Ural. De kontrollerede minerne og blev rige på det. Og så havde de tid og råd til at opfinde stridsvogn og blive store krigere, og så senere hen drage ud i verden og underlægge sig hele Centralasien, det vestlige Kina, Pakistan, Indien. Det var helt enormt, hvad de underlagde sig i løbet af nogle få hundrede år. Og de kontrollerede minerne, som vi ser til venstre her, og her er deres samfund altså rigtig sådan fortifikationer, systematisk opbygget. Det var virkelig sådan et militært organiseret samfund, det her. Og en stridsvogn er en fantastisk opfindelse. Den er let, den vejer bare 25 kilo. Du kan skille den ad, du kan sætte den sammen igen. Du skiller den ad, tager den med hen til kamppladsen, så samler du den og spænder hestene for, og så drøner man afsted og fyrer af på hinanden der. Og der var en speciel ikonografi knyttet til de her stridsvogne, som du finder over et stort område på hele steppen og ned i Anatolien. Hittitterne, de overtog det også. Og en anden interessant ting, nu vi taler om uld, og vi har haft det her samarbejde med tekstilcentret og med Karin der, og analyseret ulden og kunne vise altså, at næsten al uld i Danmark, det blev ikke lavet i Danmark. Det kunne vi ikke klare. Alle vores berømte tekstiler i Egekisten, de er importeret. Der, hvor man producerede ulden, det var i Ungarn og i Norditalien og i Sydeuropa. Der havde man kapaciteten til det, og der havde man organisationen til det. Det er meget kompliceret og kræver en stor organisation at producere uld. Og specielt når det er bronzealder for, fordi der er ikke så meget uld, og du skal plukke det. Men hvad vi også kan vise er, der er kæmpe lighed. Det er altså fra det vestlige Kina. De her mumier, berømte mumier. Og det her, det er ikke ved. Så disse her store ekspansioner gjorde, at verden hang jo sammen. Man gik i de samme klæder, man brugte de samme våben, og man talte beslægtet sprog hele vejen ud til Kina og Indien. Så disse her stridsvogne migrationerne, de førte altså de indo-iranske sprog med sig østpå.
Og måske også til Grækenland og den mykenske kultur. Lige nu arbejder vi på at kort og analysere genetikken i bronzealderen i Middelhavet. Og så får vi svaret på, hvornår grækerne blev græske. Men det tager lige et par måneder endnu. Men vi får svaret. Så det kan blive en anden gang. Så om jeg sådan skal konkludere lidt omkring den her fortid, jeg har ridset op her. Ja, altså, så er det måske en forhistorie, som ikke er så sympatisk, som vi måske ikke rigtig bryder os om. Men altså, der er jo ikke noget at gøre ved det. Altså, det er det, som det ser ud nu. Måske kommer der nogle nye evidenser om nogle år, og så må vi, og så er det muligt, at vi må revidere os igen. Sådan er forskningen jo. Men sådan som det ser ud nu, så ser det jo altså ret brutalt ud. Og Marie Gimbutas, som vi har hørt om, og som egentlig blev nedgjort i 70'erne, 80'erne og 90'erne, og endnu længere blandet af Colin Renfrew, hun havde jo faktisk ret. Den gamle generation havde jo faktisk ret. Så var vi et par stykker, der også havde ret. Men vi blev også kritiseret for, at vi mente, at der var migrationer. Så den gamle generation havde mere ret, end den seneste generation af arkeologer. Det må vi sige. Der var meget, de ikke vidste, og der var måske forenklet i billedet lidt. Nu kan vi jo rekonstruere, hvilke slægtskabssystemer de havde. Vi kan sige, at de havde eksogami, og det var patrilokalt og patrilinealt, og kvinderne kom ind udefra. Og det er jo derfor, at sprogen bliver bevaret, bliver dominerende, fordi det er jo dem, der bliver. Det er deres sprog, der overlever. Så kvinderne kom med deres neolitiske sprog, som var et andet sprog. Det har Gus vist. Og jeg havde egentlig troet, du skulle snakke om det, men det gjorde du ikke, for jeg tog den ud, for jeg troede, du skulle vise den. De kom jo med neolitiske sprog, og de kom jo blandt andet med, og de lærte jo de her krigere fra steppen at dyrke og gøre noget agerbrug. Og derfor har vi Gus vist, at ordene fra agerbrug og fra afgrøder er for de fleste vedkommende ikke indoeuropæiske. De kom med de der neolitiske kvinder, men de neolitiske kvinder måtte lære sig mændens sprog. Og det er indoeuropæisk. Og derfor blev indoeuropæisk vinderen på den lange bane. Så de kræfter, vi har begyndt at kunne se nu her, der udspiller sig i historien, de er jo dramatiske, og de er også voldelige i en grad, vi måske ikke helt havde forestillet os. Men på den måde bliver forhistorien også mere menneskelig, kan man måske sige, fordi vi har jo også vores mørke sider i vores historie. Og den svarer i hvert fald til etnografiske og historiske kendskærninger, sådan som vi kender dem fra nyere tid. Så indtil nyt under solen. Tak.